Nu skal du have dagens inspirationshistorie om et skoleprojekt, som på kort tid voksede sig stort og lige nu spreder masser af juleglæde. Det startede med en gruppe studerende, der ville lave en indsamling til hjemløse i København. Og da de studerende bag projektet spurgte de hjemløse, hvad de mangler allermest i en kold tid, lød svaret snaps og sokker. Har vi et par lækre hamsokker til jer? Perfekt. Fedt. Endnu et læs sokker bliver afleveret. Ja. Studerende fra Københavns Erhvervsakademi har på ganske få dage sat et velgørenhedsprojekt i søen. Vi kom så op med det her koncept, og det er så bare gået viralt, ikke? Kendte og ukendte har delt pengeindsamlingen på nettet, og i dag kunne de så aflevere den første ladning sokker til hjemløse, og ikke mindst snapsen til mændenes hjems julefrokost. Donation, I ikke mange? Ja, der er lige knap 350 par. Ej, hvor og ved du hvad det er? Det er økologiske hampsokker. Nej, Så de er ikke, det er hamp. Er de lavet ham? De er lavet hamp. Ej, jeg elsker Og der er både... Jeg ryger til vores aften. Og når man lever meget af sit liv på gaden, som Michael Sten Olsen, så er tørre tæer altså vigtige. Jamen sokker, det kan vi jo altid bruge. Det bliver jo altid væk i alle mennesker, uanset man er studerende eller man er skraldemand, så forsvinder sokker jo altid i vasken, når vi vasker i vores vaskemaskine. Underligt nok. Er det rigtigt? Og som tak kvitterede Michael Sten Olsen med et julenummer. Det var dejligt at se, at der blev sat pris på det. De føler, de har vist, at også små, velgørende projekter på kort tid kan vokse. Nu har vi muligheder for at bruge sociale medier blandt andet til at komme ud med sådan nogle her ting. Det skal man ikke kæmpe sig af. Overhovedet ikke. Det kan noget. Det kan virkelig noget. Det kan den nemlig, og selvom de studerendes skoleprojekt er færdigt, så har de valgt at fortsætte indsamlingen på grund af den store interesse.